Ja, velkommen til. I dag der skal vi snakke lidt om social sikring. Vi skal snakke social sikring hen over grænser og hvad der sker sådan i for danske virksomheder på området. Jeg hedder Adam Revuccia, jeg er senior manager her i PwC, og jeg har taget virksomhedens dygtigste medarbejder med. Det er mig, der er Christian. Jeg vil også gerne sige noget om social sikring i dag. Jeg er også senior manager og arbejder sammen med Adam så meget som tiden tillader. Så Christian, social sikring. Yes. Yes. Jamen det, som det handler om i dag, det er jo, det er en fantastisk verden i forhold til social sikring. Der er en lempelsesregel, som der har eksisteret i ret lang tid i forhold til covid-19, og det er egentlig det, vi er lidt er sat i søen for i dag at tale om. Der er en lempelsesregel, som siger noget om, hvordan kan man arbejde hjemmefra, og hvad gælder. Og hvis man skal sige noget kort om lempelsesreglen, Adam, hvordan kan vi summere den op, tænker du? Ja, altså hvis man lige tager et skridt tilbage og siger, jamen det her social sikring, hvad handler det egentlig om? Det handler om danske virksomheder, som har medarbejdere, som arbejder i udlandet. Og der er nogle regler for, hvor er medarbejderen socialt sikret henne. Inden for EU er medarbejderen kun socialt sikret i ét land, så har man medarbejdere, der bor i Sverige, skal man finde ud af, er medarbejderen omfattet af dansk eller svensk socialsikring, og lige sådan har man medarbejdere, som bor i Tyskland eller UK eller Frankrig, så skal man finde ud af det samme. Det her med at være socialt sikret i udlandet, det betyder, at arbejdsgiver skal betale ind til socialforsikringskasser i udlandet, og også, hvad skal man sige, håndtere medarbejders rettigheder i udlandet. Så derfor er det ret vigtigt for danske virksomheder, at medarbejdere, som bor i udlandet, er på dansk social sikring. Og det findes der et fælles EU-regelsæt, som styrer. Og sådan lidt om, hvornår er man socialforsikret hvor? Ja, altså udgangspunktet i de her regler er, at man er socialforsikret der, hvor man arbejder. Og det er jo, kan man sige, relativt simpelt. Vi taler normalt om en GPS-regel. Hvor er det, du opholder dig? Det er der, du er socialforsikret. Det har været temmelig problematisk i forhold til covid-19 og det her med, at der har været nogle medarbejdere, som man har haft ansat i Danmark, men de har boet i andre lande, og så har de jo siddet derhjemme og arbejdet, fordi de har jo ikke rigtig kunne gøre andet. Og i den forbindelse så har myndighederne, socialforsikringsmyndighederne, så lavet nogle undtagelsesregler, der ligesom har sagt, at det er okay at sidde og arbejde derhjemme, så længe det er nødvendigt i forhold til covid-19. Så altså, hvis der er nogle restriktioner, der siger, du skal arbejde hjemme, så er det fint at arbejde derhjemme, og så kan man så slippe for at være socialforsikret, så at sige, og slippe for de her forpligtelser, som Adam han siger noget med, hvad er det så, man skal gøre, hvis man er socialforsikret i et land. Så det har været en super vigtig lempelsesregel, om man vil, som har været siden tilbage i marts 2020, men som verden jo er smukkest, og heldigvis, så udvikler tingene sig, og vi står her med vacciner og alt muligt andet. Så den her nødvendighed, som myndigheden har forsøgt på en eller anden måde at operere, er forsvundet, er måske så meget sagt, men myndigheden har i hvert fald nu været ude og vurdere, at det ikke længere er nødvendigt at arbejde hjemmefra. Og det betyder selvfølgelig noget i forhold til de her socialforsikringsregler, blandt andet kan man sige grundlæggende, at lempelsesreglen sådan set er forsvundet. Og det her med nødvendighed, man kan sige, det er nok stadigvæk noget, som der kan være undtagelser, hvor der er nogen, hvor det vil være nødvendigt på grund af covid-19, men generelt så kommer vi til at opleve fra nu, at lempelsesreglen er væk. Og det er jo sådan lidt et tæppe, der bliver trukket væk under et ganske trygt regime, hvor man lidt kunne bruge nogle lempelsesregler eller nogle undtagelsesregler. Og hvad betyder det så? Hvad tænker du der? Ja, i hvert fald så er det rigtigt, som du siger, at jamen, det her med at hjemsende på grund af covid-19, hvad skal man sige, da covid-19 startede, så var det noget, hvor lokummet brændte, så at sige, så man blev nødt til at sætte sin medarbejdere hjem. Men efterhånden her hen over sommerferien har vi vel kunne se, at det her med at have arbejdet hjemme er blevet mindre og mindre og mindre nødvendigt. Og nu har myndigheden altså været ude og sige, at nu går den ikke længere. Nu kan man ikke hævde, at det er nødvendigt at arbejde hjemme. Og det betyder altså, i hvert fald som udgangspunkt, tilbage til at håndtere verden med social sikring, sådan som den var inden covid-19.
Og det betyder, at der er nogle EU-regler og nogle rammer for, hvor meget kan medarbejderen egentlig arbejde derhjemme, hvis man sidder i Sverige og arbejder hjemme, hvis man sidder i Tyskland og arbejder hjemme, eller hvis man har nogle medarbejdere, man har rekrutteret lidt længere fra, som man har rekrutteret medarbejdere i Portugal, som har siddet og arbejdet hjemme i Portugal, i Grækenland. Altså, hvis man siger, hele EU er sådan set ramt af det her. Og der ser vi altså lige pludselig, at de her medarbejdere, der har siddet og arbejdet hjemme, nu går den ikke længere. Og hvad så? Ja, og hvad så? Fordi man kan sige, det er jo, for så vidt er det jo dejligt og trygt, fordi det er jo de gamle regler. Det er dem, vi kender. Men det, der måske er det nye, som er en del mindre trygt, det er jo, at reglerne er de samme, som galt før, men verden er jo nok ikke den samme, som før. Så nu kan man sige, det her med at arbejde hjemmefra, hvordan passer det lige ind i de her regler, der er? EU-domstolen har tidligere fortolket på, om skal reglerne opdateres og tage højde for forskellige ting, og egentlig er det meningen, at de her regler skal kunne rumme arbejdsmarkedet, som det nu engang er. Så derfor skal man også lidt forsøge at finde nogle kasser til de her hjemmearbejdende. Og der er nogle kasser, og dem vil vi gerne, kan man sige, adressere. Måske en kort afsluttende bemærkning i forhold til lempelsesreglen er, at det, som vi selvfølgelig taler om i dag, det er jo, hvad den danske myndighed har ved at sige. Det, der er en lille smule svært at operere, kan man sige, det er, at der findes jo tilsvarende lempelsesregler i Sverige og Tyskland og UK og Portugal for så vidt. Og deres lempelsesregler er jo lidt, hvad de finder på, havde jeg nær sagt. Altså, det er lidt det samme. Det er ikke for så vidt regelbundet. Det er meget myndighedspraksis, at det her baserer sig på. Så det er en pointe at tage med. Men man kan sige, i forhold til den danske del, så har man i Danmark i hvert fald valgt at sige, at det er ikke nødvendigt længere at arbejde hjemmefra på grund af covid-19. Altså, man kan måske sige, at den her nødvendighedsvurdering, den er meget lokal. Det er en lokal vurdering, yes, præcis. Så det er altså et landskab, man skal navigere. Men når det så er sagt, så som Adam siger, ja, så er der jo nogle muligheder, når man går ind i det almindelige regelsæt. Og et nærliggende sted at starte er selvfølgelig med hovedreglen, som er, at man er socialt forsikret, hvor man arbejder. For de her medarbejdere, der bor rundt omkring, uden for Danmark, hvor de har deres arbejdsgiver, at det ikke særlig kærkommet. Det er ikke særlig behjælpeligt. Det udløser en masse forpligtelser, og det bliver dyrere og sværere at administrere osv. osv. Hvis man så hopper ned i en undtagelse, så kunne det smage af det her med, at en medarbejder fra tid til anden, så vanligvis, eller hvordan nu vil sige, arbejder hjemmefra, at det kunne være en form for multistate setup. Det vil ikke være en helt grebet ud af den blå luft, kan man sige. Og på den, kan man sige, den almindelige multistate-regel, der findes en 25%-regel, som måske mange kender og opererer, og sådan kort beskrevet, så går den regel ud på, at hvis du arbejder 25% eller mere i dit bopælsland, så er det der, du er socialt forsikret. Og så er det det land, hvor din arbejdsgiver har en forpligtelse til at registrere og indbetale bidrag efter lokale regler. Derfor ser vi også situationer, hvor man, kan man sige, opererer den regel til at arbejde mindre end 25% for at slippe for den forpligtelse. Det, der kan være lidt specielt, kan man sige, i forhold til det med arbejde hjemmefra, det er, de 25% passer det så sammen med den virkelighed, vi ser nu? Altså med andre ord, er det måske kun en dags penge om ugen, at man arbejder hjemmefra? For mange måske ikke. Man kan måske faktisk sige, at det er lidt paradoksalt i de her regler, er, at de medarbejdere, som måske har den allerstørste interesse i at arbejde hjemme, er de medarbejdere, som bor i udlandet og derfor har længst til arbejdet. Godt forstå, at det er en særlig interesse, man har i at arbejde hjemme. Men lige præcis de medarbejdere, der tilsiger reglerne altså, at de har et særligt benspænd i forhold til at arbejde hjemme. At her er der altså ikke frit slag. Der er simpelthen en grænse på de her 25%, at de må ikke arbejde mere end 25% hjemmefra, så kommer de altså på, hvis de gør det, så kommer de på udenlands social sikring og trigger en masse forpligtelser for den danske arbejdsgiver. Så hvad skal man sige, et budskab er maks 25% hjemmefra i udlandet. Ja, det kan man sige. Det er sådan den materielle del af reglen, og sådan en lille smule om den processen med at anvende den regel. Det er, at for at søge om sådan en, så skal man søge i bopælslandet. Og det er lige meget, om man arbejder under 25% eller over 25%.
så den, kan man sige, den processuelle regel er, der skal søges i bopælslandet. Så hvis du har en medarbejder, der bor i Tyskland og arbejder mellem Danmark og Tyskland, så skal du søge i Tyskland. Og kan man sige, der er måske visse udfordringer ved at skulle søge rundt omkring i Tyskland, Portugal, UK, you name it. Men det er jo måske ligesom som en afrunding på den regel. Vi kan måske spørge, de 25 procent, hvornår tæller man dem fra, hvis man har arbejdet hjemme? Ja, altså de 25%, man kigger på en referenceperiode på 12 måneder, og så kigger man egentlig på fysisk, faktisk aktivitet, altså hvor meget arbejdstid vil vi normalt kigge på, hvor meget har man arbejdet hjemme kontra i Danmark. Men der er faktisk ikke nogen helt præcis grænse for, hvornår er det, vi går over fra at kunne arbejde hjemme 100% til at nu skulle operere den her 25%-regel. Der er måske en grænse, der hedder sidst i september, noget i den stil. Altså på det tidspunkt, hvor vi simpelthen ikke kan forsvare længere, at arbejdet hjemmefra i Sverige, Tyskland, UK eller hvad det måtte være, at det var nødvendigt. At nu er, hvad skal man sige, i hvert fald i nærområderne, samfundet så åbent, så vi ikke kan forsvare det længere. Og vi ser, at stadig flere og flere virksomheder begynder at gå tilbage til kontorerne og operere de her 25%-regler. Så derfor tilser antropologien også, at jamen, når alle andre kan komme tilbage til kontoret, jamen, så må det være der, vi er. Ja. Apropos nærområdet, så et af nærområderne er selvfølgelig Sverige. Så måske bare lige en lille bemærkning om, at der er altså også en Sverige, Lex Sverige, en særlig regel, som eksisterer på Øresundsaftalen. Så alt overvejende hovedbudskab, når vi taler multistate, så er det den her 25%-regel. Men hvis man er inde i Øresundsreglernes regime, altså arbejde mellem Danmark og Sverige, så er der altså også en mulighed for undtagelsesvis at søge om op til 50%, hvor man kan arbejde hjemmefra i Sverige. Men det er så kun en Sverige-regel. Den kan man ikke bruge på andre lande. Der er det altså den her 25%-regel, som er udgangspunktet. Og måske også lige lidt praktikaliteter i det her. Nu går vi så over til en verden, hvor man skal til at håndtere de her regler. Der skal selvfølgelig laves den her A1-ansøgning, men sørg også for at have organisationen med, få kommunikeret ud, at det er det her, der gælder, få kommunikeret med medarbejderne, hvad er det, de skal leve op til, hvordan er det, man håndterer de her procenter. De 25% er der et referenceramme på 12 måneder, de 50% er der 3 måneder, hvad tæller med, hvad tæller ikke med, hvad sker, hvis man har en sygedag? Alle de her sådan lavpraktiske ting, sådan, så man senere ikke bliver fanget i, at medarbejderen troede, man opererede reglerne korrekt, men det viser sig, at det gjorde man faktisk ikke, når man begynder at gennemgå et kalendermateriale. Der er sådan en del praktiske hands-on i forhold til at få de her regler til at fungere fra nu af. Yes. Og det lyder jo, kan man sige, det lyder lidt teknisk, og det er også lidt teknisk, og der er også nogle praktikaliteter, og særligt det her med at operere nogle procenter, og måske at søge i andre lande osv. Det kan godt være sådan en forholdsvis omsiggribende proces, og derfor så padler vi selvfølgelig også hen imod, at der er også en anden mulighed, der er også en tredje mulighed, om man vil. Det handler om at strukturere det her hjemmearbejde på en særlig måde. Vil du ikke sige lidt mere om det, Adam? Jo, i den forstand, at det sidste skud i bøssen handler om, at man sådan rent teknisk i visse situationer har mulighed for at udstationere medarbejderen fra Danmark til udlandet til at arbejde hjemmefra. Det skal ske tidsbegrænset, så man skal have en aftale med medarbejderen om, at det her arbejdsmønster, medarbejderen skal have, hvor han arbejder hjemme, det er i en tidsbegrænset periode, og der gælder lidt yderligere betingelser. Men den store fordel ved at anvende de regler, er, at så er der ingen begrænsning på, hvor meget medarbejderen arbejder hjemme. Og hvad skal man sige, den vej kan være ret attraktiv at gå, hvad skal man sige, der hvor vi står nu, hvor medarbejderen faktisk har vendt sig til at arbejde hjemme, og har hvad skal man sige, dannet sig et liv og en ramme omkring det. Og det her med at tidsbegrænse arbejdsmønstret, jeg synes faktisk, de diskussioner, vi har med kunder, jamen det kan godt være, at de egentlig som udgangspunkt havde hvad skal man sige, fastlagt et arbejdsmønster tidsubegrænset, men når man først hvad skal man sige, taler med medarbejdere og med arbejdsgiver, jamen så finder man faktisk ud af, at det var måske egentlig noget, som ser 2-3 år ud i fremtiden, og så må vi se, hvad der sker fra dag af. Så
virkeligheden har, eller hvad skal man sige, verden har måske også ændret sig fra, og at man fastlægger, hvad skal man sige, permanente arbejdsmønstre, til at man gør det mere midlertidigt, og så ser vi, hvad sker der så herfra. Så i det lys af den her, hvad skal man sige, det her udstationerings-setup, hvad skal man sige, værd at tage med i billedet, at der er faktisk en reel tredje mulighed, som giver en enorm fleksibilitet. Ja, og man kan måske sige i forlængelse, det er, at det her med, hvordan verden har ændret sig, ikke? Også hvis man nu bare kigger 24 måneder bagud, hvor meget der er sket der, fordi det kan godt nogen sådan være sådan lidt grænseoverskridende, det her med at lave noget tidsbegrænset, hvis man ikke har tænkt det oprindeligt som tidsbegrænset, men bare kigge 24 måneder bagud, hvor meget verden har ændret sig, så er det måske ikke så meget grebet ud af ingenting at sige, jamen så tidsbegrænser man noget 24 måneder fremad i tid. Og den snak tror jeg egentlig, at der er mange, der er modne til at have af medarbejdere, så jamen det giver egentlig ganske fin mening, tror jeg, når man sådan kigger ned i det, fordi det godt, at man har tænkt, at man sagtens kunne arbejde i mønster, men det her med at have total frihed i forhold til rejsemønster i 24 måneder, det giver mening, og det gør det så også på den processuelle del, fordi disse ansøgninger skal søges i Danmark, og det er en kæmpe fordel, fordi det er nemmere at administrere, det er en, kan man sige, en centralisering af compliance actions, at man kan søge de ansøgninger i Danmark, frem for at skulle søge i bopælslandene, som en anden processuel regel, så det er en kæmpe fordel. Jeps. Så hvad skal man sige, når man ligesom har kridtet banen op på, hvad er der af løsninger, som dansk virksomhed, som dansk arbejdsgiver, hvordan kommer man videre herfra? Ja, altså for det første kan man sige, man skal nok til at gøre danset overblik og sige, men hvad er det så rent faktisk, hvad er det for nogle medarbejdere, der har benyttet sig af de her lempelsesregler her? Hvis man ikke har en, det er populært at sige, at man skal have en mapping, det siger vi altid, men det her med, hvis man ikke ved, hvem det har været relevant for, man er i hvert fald nødt til at finde ud af, hvad er det, der bor uden for Danmark og har benyttet sig af de her lempelsesregler. Fordi så udløser det automatisk en action, eftersom de her lempelsesregler ikke gælder længere fra et dansk perspektiv. Så det er i hvert fald nummer et. Find ud af, hvem er det handler om. Og dernæst skal man så finde ud af, at de her regler her, vi har talt om, altså der er en 25% regel, så er der en særregel for Sverige, og så er der en udstationeringsregel, som har total fleksibilitet, men som er tidsbegrænset. Så skal man finde ud af, jamen, hvad er det så for en af de regler, som man vil benytte sig af, og så måske overveje, skal der være en anden form for politik eller tilsvarende, som skal hænge sammen med det. Altså, hvordan er det, man rent faktisk har tænkt sig at strukturere det her med at facilitere hjemmearbejde? Og der skal nok være nogle særlige klamamser, om man vil, for dem, der arbejder i andre lande end Danmark, kunne være nogle steder at starte, ikke? Jo, og måske også få sig lidt overblik, hvad er behovet her, i den forstand, at nu går vi over til en business as usual på de her regler, finde ud af, hvem har behov for de her A1'er, hvordan skal de søges, og se lidt frem i tiden, jamen kommer der en selvangivelsesproces i foråret 2020, hvor udenlandske myndigheder kan efterspørge de her A1'ere i forbindelse med, at medarbejderen skal selvangives i sit bopælsland, altså i udlandet, og har man dem klar, og hvordan drejer man den proces? Så det bliver nok lidt rettidig omhu i forhold til at få komme tilbage til en verden, som er almindelig på regelsiden, men som har udviklet sig ret markant i forhold til, hvordan man så at sige strukturerer sit arbejde, og hvor man arbejder henne. Så sådan en afrunding kunne måske lyde, at hovedbudskaberne i dag har været, at vi går nu på nuværende tidspunkt fra en verden, hvor medarbejderne kunne arbejde hjemme på grund af covid-19. Det stopper nu. Det vil sige, at man skal over og håndtere de reglerne, sådan som de almindeligvis har været håndteret, men at man bliver nødt til at lige at kigge på, hvordan har ens virksomhed egentlig, hvordan har den udviklet sig her efter covid-19, og få de gamle regler til at passe til en ny verden. Yes. Så det var vel ordene for os. Så siger vi i hvert fald mange tak for jeres tid. Og tak for opmærksomheden.